Oh my god, velkommen tilbage til endnu mere Mette Mus Content. Det kan vi godt lide, når det håber jeg i hvert fald, hvis I kan det, så må I mange gange smide like, subscribe, og ikke mindst smide en kommentar. Det vil jeg også sætte rigtig meget pris på. Nok om det i dag, der skal vi se på No One Expected Him to Do That. Er det Carrasco, der måske brænder en straffe, som gør, at de går videre for Champions League? Eller er det måske noget andet i videoen? Who knows? Lad os finde ud af det sammen og se, hvad der kommer til. Skal jeg lige sige, i nogle af tidspunkter i den her video er der lidt copyright, så der kommer til at være nogle tidspunkter, hvor jeg bliver nødt til at spole væk fra klipset. Men det er heldigvis kun tre forskellige steder, og de alle sammen har sammen en værdi af 15 sekunder. Så det er jo ikke super meget, vi går glip af, når den er 8.30. Så lad os bare komme i gang. Og vi starter ud med, at de brænder. Dobbelt overlægger og Carrasco, der simpelthen lige snupper den inde på stregen, som gør, at de ikke går videre, mener jeg. Og de rører ned i Europa League. Var det Griezmann, der råbte ham? Det er sådan lidt, hvad kan han gøre efterfølgende? Og det her, det er, ja, altså no one expected him to do that. Jeg ved godt, det er Messi, men brother, man han viber. Hvad er det sket med ham, keeperen der? Jeg har ikke set ham i mange, mange år. Han var sgu da et stort talent, var han ikke? Hvis I ved, hvor han er i den dag i dag, så skriv lige en kommentar. Står han stadig for Benfica, eller hvad? Benfica, jamen jeg ved det ikke. Oh! Magai Salah, right? Ah, Magai Salah, altså. You name it. Ja, den der er vel ingen, der forventer. Ved du hvad, titlen, den lever faktisk meget op til det lige nu. To be fair, det gør den. Wow. Commander of the field of play. Makes fun of Ronaldo. Oh. Men hvad? Jeg forstår ikke rigtig konteksten her. Er det fordi, han er blevet kritiseret? Han blev kritiseret, og så banger han ind med mål. Ja, yeah, I guess det var konteksten. Det er også vildt, man kan skyde så... What the fuck, han kan skyde langt. Wow. Damn. Okay, my guy didn't skip leg day. Hvis der ingen er, der har set det her nede i Belgien. Der har jo bare været tre hold, der kunne vinde ligaen. Og fra det 88. minut til det 84. minut, var der vist tre forskellige positioner lige pludselig. Det er jo bare... Ja, det har været ret crazy. Så... Union et eller andet score. Nej, de conceder. Og så er Genk lige pludselig mestre. Og så scorer alligevel det her mål. Som gør, at de får... første position, eller ja, førstepladsen i det sidste minut, og vinder ligaen for første gang i sådan noget 40-50 år eller sådan noget. Så det var crazy scener. Er det vanvittigt? Det her ballerin. Wow, ballerin Magai, jeg ved ikke lige, han faldt sgu bare af på den, det gjorde han. Det er lidt øv, for jeg var eddermame god. Han var også vanvittig. Hvad hedder han? Romero? Hvorfor har jeg aldrig set det der før? Men rørte han den efterfølgende, hollænderen? Det gjorde han ikke? Nej. What the fuck? Oh my god, sådan... Det der, det er virkelig definition. Var det 14? Okay, der var... Altså, Argentina røg i finalen. Men det er virkelig en what-if moment. I hvert fald for Holland. Prøv at tænke, hvis den lige var skruet ind, det er også bare uheldigt, den ligger lige på stregen. Det er... Det er eddermame øve. Ah, det må også gøre lidt ondt. Bare lidt. Jeg må gerne indrømme. Det er fint for mig i hvert fald. Ronaldo? Den når han sgu. Kom igen, Ronaldo. Ja, det kan man også. Det, altså, det fungerer jo også meget fint. Wow. Han får lige en... ja. Fair. Må de egentlig det? Er det ikke noget med, at de får bøder? Altså, derfor folk deltes med mig. Jeg ved det ikke.
Og er plukker. Åh, er det den rører huset? Ja, ja, ja. Det var vildt af et hus, hvor du legit bare kan se fodboldkampe lige ude foran på din terrasse. Oha. Ej, han prikker den ikke lige ind. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Rada. Det der, jeg synes, det var mærkelig opførsel af dommeren. Det er mærkelig opførsel af dommeren. Det er sådan... Så er man magtliderlig. Altså, det er man. Det har jeg lige set i en anden video. Ja, den er selvfølgelig heller ikke god. Grunden til, at jeg gør det lige nu, det er fordi, at lige om lidt, så kommer der copyright klip, som vi gerne lige skal over. Jeg tror faktisk, det næste klip, det er nemlig det her klip, som jeg desværre bliver nødt til at springe over. Så det gør vi, og vi når derhen til. Yes, sir! Ja. Det er fint. Vi spiller bare med to bolde i stedet for en. Det går nok. Var det ikke den her, der... Var det ikke noget med sådan goal line technology simpelthen ikke virket på det her tidspunkt? Eller et eller andet, som var... Kritisk. Altså, det gjorde sådan, at Aston Villa blev oppe. Det er jo crazy. Igen, sådan lidt en what if. Fordi der er jo andre hold, der er blevet snydt for det, så. Jamen, jeg vil nu sige, skillet er locked. 100% skill, altså gain, det var planlagt, at han lige skulle sætte sin hæl, eller sådan lige kunne blive rettet, ikke? Au, en basse! Wow! Wow! Er det noget med det hurtigste mål i... Er det det, der kommer her? Shane Long? Er den egentlig blevet slået nu? Det er den vel ikke? Det tror jeg ikke. Ja, okay. He's a lucky man. He's in a lot of pain, Herrera. Mark Noble. Mark Noble has just picked up under Herrera. And carried him off the... Jamen, det er god stil. Det er god stil. Ikke sige, der bliver dømt. Ikke sige... Oh my god. Han skulle også til at gå ud og tage den, skulle han, ikke? Og så scorer de på det sidste. Det er ham, der tager hjørnesparket. Så bliver målet annulleret. What? Jeg tror faktisk, han lod den gælde. En Bolasie, han var også en baller. Hvad har vi her? Rundt om keeperen, easy peasy. Bonucci AC Milan, det er også et mærkeligt move, han lige valgte at lave der. Han har bestemt sig så en sæson efter, eller sådan noget. Sådan noget, så gik jeg bare straight back til Juve, det var lidt sjovt. Ja, Messi viber. Ja, igen, vi er på vej til at komme til en af de andre copyright clips. Nej! What? Okay, fair. Ja, vi bliver lige nødt til at... Sorry, my bad. Og jeg tror faktisk, den sidste den kommer så lige om lidt her igen også. Rated det af coachen. Rated det. Ja, det næste klip, det er... What? Det giver ikke mindre... Lidt akavet, men ja, vi er videre. Jeg er ikke så lang tid tilbage af videoen endnu. Det var her, hvor Ronaldo han blev snydt. Ja. Goals you have to see to believe. Kan være det en fremtidig video. Hvem ved, men i hvert fald, så vil jeg jo sige tak, fordi at I gad sig med. No one expect them to do that. Der var faktisk mange momenter, hvor jeg vil sige, titlen gav mening. Titlen var ikke clickbait, og jeg rater det af dem her. Fair play til dem. Fair play til, hvad hedder de? Ash Studio 7, respect og sådan noget. Når det så er sagt, så tak fordi I gav så med. Så smid selvfølgelig et like, det er jo værdsat. Jeg vil også sige, hvis I subscriber, det er faktisk også værdsat. Og jeg vil også sige, hvis I kommenterer, det er faktisk også værdsat. Ellers er der ikke så meget at sige, lad os bare sige, vi er tilbage igen i morgen med endnu en video. Det er jo dejligt nok, at vi kan være i det mode der. Så ja, ha' det godt, så ses vi næste gang. Peace!